stammen der, ikke? Og så går der en, så går der en tynd en op. Ja. En meter, halvanden op, så går der en tynd en ud. Ja, der er den. Den ser meget bedre. Ja, det ser sådan der. Det er lige før, den kan fotografere. Ups. Fløj. Nej, det var noget andet, der fløj. Den flok, der er her. Der var den der pigolette også. Ja, barbørste. Barbørste pigolette, ja.